Halløj og velkommen til den her challenge-video. Jeg vil ikke lige kalde den class challenge, tror jeg, der vi sådan gik lidt med. Det er sådan noget med, at det er lidt indviklet. At vi har en masse skins, lidt forskellige, hvad vi har. Jeg har favorite dem her. Og så hver skin har så ligesom sådan en ting, de kan, altså de må. Så Midas for eksempel, det var, at der må de kun kunne bruge guldvåben. Ninja, der skulle være sneaky, kunne bruge silencevåben. Big dude her, jeg kan... Cable, kun heavy våben, så det vil sige AK og, hvad hedder den anden, sniperen. Truck, der skulle man lande ved isbjerg og loot, der er noget sådan sulig del af mappet. Favoritten, controller, den der ikke bygge, den her kun fiske loot, og den her den er noget, jeg vidste ikke at bruge. Jeg tror, jeg kom igennem alle de andre. Det var, at jeg skulle være i en papkasse. Så det er lidt spændende. Og jeg tænker, det er noget, vi kan lave igen en anden gang, bare med nogle andre classes. For eksempel så sådan siden, der har jeg tænkt over, for eksempel, at man kunne tage Love Ranger. Han er lavet sten, han er tung, jeg må ikke hoppe, når man så bruger ham, for eksempel. Det kan være, I har nogle idéer, så det, jeg lige gør, det er, at jeg lige scroller igennem her, hvad jeg har af skins, så I ved, hvad jeg har. Så tænker jeg, at I nede i kommentarerne måske kan skrive nogle gode idéer til, ja, udfordringer med de forskellige skins, sådan at næste gang, vi laver sådan en video her, så har vi nogle andre, som ikke er de samlede, bliver brugt hele tiden. Nu tager jeg det lidt stille og roligt her. Og ligesom man kan se det hele. Jeg har for mange skins, det ved jeg godt. For jeg tænker, I er nok mere kreative end mig, nogle af jer. Så ja. Igen, vi havde ikke de samme skins. Jeg spiller med Isaac og Jesper. Isaac har nogle andre skins, end jeg har. Jesper har ikke så mange skins. Så det er sådan lidt forskelligt alt, hvad man lige har. Så det, ja. Man har forskellige challenges. Nu er vi næsten igennem. Lige ved at være der. Så lige farten lidt op her det sidst. Den der for eksempel også. Shotgun only, for hun har shotgun skud på sig. Det var bare lige et eksempel. Fortsætter stille og roligt hernede. Og... der. Ja. Det er dem, jeg har. Har I nogle gode idéer til challenges omkring det her med, ja, begrænsninger til de forskellige skins? Skriv ned i kommentarerne, så kan det være, vi bruger dem i næste video. Men, nu er det ikke mere at sige her. Bare lad os komme i gang. Hvis I har lyst til at se mere, smid gerne et like og abonner på kanalen, hvis jeg kan få pris på. Nu snakker jeg ikke mere. Lad os komme videre. Yes. Så favoriter du bare en masse forskellige skins? Og så kører du random mellem dem. Sådan, så vi alle sammen får nogle forskellige hele tiden. Så jamen, jeg har det forskellige. Jeg har eksempelvis. Har jeg Batman skin, hvor jeg kun må bruge harpoon og utility. Jeg har et ninja skin, hvor jeg kun må bruge silenced våben. Jeg har et Pikmin Bob skin, hvor jeg skal køre med pre-edits. Jeg har et bus skin, hvor jeg ikke må bygge. Et helikopter skin, hvor der er kun må få kættet for helikopteren af. Altså alt sådan noget spændende. Så kør lige jeres lukker igennem. Sig nemlig, at vi kan finde på noget grine. Jesper, du har en chat til at hjælpe dig, hvis det går ikke galt. Fisk, okay, fisken, ja. Kun fiske loot, det kan man godt bruge. Slurp man, og så må man ikke bruge healing. Heller ikke lovligt. Så man kan kun bruge slurp truck og barrels og sådan noget. Ja. Oi, Kønne, du har et PlayStation skin. Ja. Jeg skal ikke kunne... Åh, nej! Er det så med controller? Nej. Okay, det... nej. Jeg skal bruge battle. Jeg er simpelthen Midas, det er kun guldvåben. Ja. Det er fisk loot. Ja, jeg må ikke bygge. Kæft et hold. Så den er vundet. Jop. Du ændrer titlen, så fuck ikke tror jeg loot over. Vi skal jo lande med challenges. Altså jeg skal gerne kunne få et guldvåben. Tæller mythic våben som guldvåben. Det må det gøre. Jeg skal nok lige gøre sådan, ellers kommer jeg til at bygge på en anden tidspunkt, det er helt sikkert. Gratis mats. Ja. Joink. Men til gengæld så er der en legendary, eller en e-piste, er du klar, Kønne? Ja. Oi. Oi. Batman skinner sig, at kun bruge harpoon. Ja. Imsa havde der, hvor det var ham, der sidde i buske. Hvad var det for nok, han havde? Jo, han havde sådan en sweat soccer skin. Så han måtte bare lige. Nå, okay. Det var en af de gode. Ja, det må man sige. Floppersne ved om at fiske. Ja, nej, de kan også, komme fra en fryser. Nå ja, true. Ja, okay. Så han løber rundt med 8 floppers, så har han været rundt, ja, og finde 8 forskellige fryser, og så må du ikke tage dem. Man ved aldrig. Så, kom igen. Ja, jeg bliver nødt til også at bare droppe en match. Det fandt jeg ud af, det virker. Ja. Der ligger en Kingsman der. Den vil jeg gerne have. Ja, der er en upgrade station. Mig. Jeg går ned i kælderen. Han er ikke med skjold. Han er 1 HP. Kælder. Okay, den ene har 40 HP.
Ja. Boksen på den der paraply, den er lort. Jeg skulle have ramt ham mindst 2 gange mere. Det gør jeg ikke. Åh. Oh. Jeg kan lide det. Jeg har min guldpistol og min paraply. Der er ikke engang skar noget. Er den guld? Åh, oh, nej. Men jeg kan... Hvis mats, der er vel masser af mats, så kan jeg vel... Der ligger bare mange mats. Så kan jeg bare upgrade den til en guld. Ja. Upgrade alene skar. Bodyguard. Bodyguard, der kan man bygge rigtig dårlig bodyguard. Du er bare bait. Bait guard. Ja, nemlig. Der er 3 mænd, der bare ved min boks. Det er også for dårligt, du ikke får dem, så hvis det kun er 3. Ja, og jeg kan en shotgun, det er forfærdeligt. Hun fik mig om den ene. Okay, der er en her, der givet 100. De skulle bare ind. Yep. Så er det ikke nemt uden shotgun, eller en SMG. Eller noget. Nå, man ikke må bygge. Jeg kunne ikke bygge mig en boks. Nej, det er svært. Nu er jeg lidt spændt på, hvad gør hunden? Jam. Yeah. Er det kun doghouses, eller hvad? Jeg tror ikke, det er når det er stejlen, måske. Nå. Eller er det militærstejlen? Det tror jeg nok lige der. Det er også ikke, det er ikke min ECU. Hvad må du så sådan... En shotgun. Hvad er din, siger du? Må du... Jamen, jeg må kun bruge floats. Ah, okay. Så bruger jeg T-Curse. Ja, det er også form for en AIDS. Frisk gjort. Ja, han har fået no scope. Altså, klart bedst for mig, det ville være at lande der, fordi der er lidt mere loot og også der er sne. Ja. Okay. Kørende, der er loot. Ui. Me likey. Jeg tænker ikke, at jeg bare kan kaste nades på den. Nej, det jeg er optimistisk. Kørende, det er dig. Ja. Jeg skal lige kunne se dem. Der er nede ved huset. Så der er 2 i helikopteren. Han er på G. Oh yeah. Yeah. Okay, jeg netter ind i midten af det der. Nej, men det gør jeg ikke. Jo, jeg kaster en af. Jeg kan cracket en. Jeg kan ikke gøre noget på grund af helikopteren, den bugger. Jeg har cracket en. Der er en MPG, han er low. Han launcher. Han har bedre blue end mig. Han er low. Ja. Han shaker mig. Han er MPG'er på den. Nice. Jeg kan ikke vige. Jeg tænker, vi har en flopper værd. Ja. Yeah. Den samler så op, ikke? Ja. Jeg tror, vi kan godt indhente den. Vi overlever. Ja. Hvor der er vilje, er der en vej. Og vi har vilje, så der er en vej. Der er bare meget vej lige nu. Og bjerge. Men vi har ikke nogen rockets. Nej. Og jeg kan en god kiste. Ja, det er. Det er bait-kisten, Jesper. Der var ikke nok. Jeg har minis. 3 minis. Ja. Vil du have guldskaren her? Jeg tror, jeg tag. Okay. Altså, crash pass, dem må jeg godt bruge. De er ikke skadet. Bare lige folk kan komme væk, hvis jeg bliver pushet af i lort. Det er det mest stacked hold. Det er vi nemlig. Det er det mest unstacked. Vi er så klar. Ramte en med RPG også. Det er sgu en purple gold trooper. Jeg pickaxe ham 3 gange. Det er selvfølgelig lidt hærgerligt, det her. Så det virker ikke, det der. Jeg skubber ham ud i zonen, tror jeg. Nej, det gør jeg ikke! Nej! Jeg kan ikke gøre så meget mere. Jamen, jeg har fået en ven hernede, kan jeg fortælle dig. En ven? Jamen, han gør mig ikke noget. Jeg kan begynde noget pis, end du har forlømmes. Nej. Jeg så bare kigger, jeg kan ikke gøre noget. 9 liv, 100 shield, 2 C4. Det bliver brugt nu. Ah, der gik de ikke ned. Skal der bare nogle pickaxe skills til? Yeah! Det er så sat! Hej venner! Hej! Så ser de bare den ene rocket, du har løbet rundt med. Eller en rocket. Oh wow. God, hvis han bare var blevet knocked af dem der, jeg skadede dem. Skadede dem 180. Rocket ride mig ud i sol. Rocket ride mig. Rocket ride. Kom så. Dans lige, så de ved, du er... Dem ikke. Vi kan også lige... Har ikke en eller anden emote med... Der må der være et eller andet, der symboliserer raketter her. Der kommer der rocketen. Hvor? Der, ja! Nå, han prøver at... Nå, hallo! Godt ramme, mate. Han skal sgu ikke trickshot mig, det gider jeg ikke. Nej, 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 niks! Det er nej for Kønne Gaming, det her.
Farvel. Noget shenanigans kan ikke være en del af. Ej, det er, jeg gider ikke være med i et highlight. Det gider jeg sgu ikke. Det er heavy sniper AK, jeg må bruge. Det bliver rigtig godt. Hvordan? Så har jeg silence. Så drengen, jeg er ikke thick boy med. Jeg må godt have nye våben nu. Tak. Man AK. Det vil jeg gerne. Eller det vil jeg ikke, men det er jo lidt en tunge til, så. Det er ikke engang modet chesten herinde. Åh, oh, fedt, så kan jeg have en heavy sniper også. Kom så, kom så. Fuck, en AK mere. Hvad med den her? Tæller vi den med? Drenge hjælp! Det er mine, det smanger. I'm a fucking maniac. YOLO. Åh, oh, for fanden, det var ikke... Oh. Det var ikke... what? Sindssygt, han kaster to om på hinanden, what the fuck? Så jeg sørger lige for, at du lander sikkert. Arbejde lige. Droppet lidt. What the fuck? I der, okay. Der er en tag, Sophia. Det er en helt fin timing med mig, det der. Lige da jeg kom væk fra Box Factory, så lander der en helikopter derovre. Med et fuld hold. Ja, det kan jeg godt se. Bare ingen af de der bødstre bare til nærmestvis dækker for mig. Jeg kan ikke få lov til det der, vi prøver lige. Oh. Der har jeg ikke rigtig våben til det her. Ja, der er to med herovre. Nej, det er juletræ. Og han blev lige heavy sniped. Jeg lander nede og dominerer mere afslutning. Okay, jeg lander nok lige her noget, så man kan finde harpun og fisk lidt. Det var en normal kist. Hvad fik du? En lille RPG. What? Kan I prøve at bruge det her wardport på en af de andre wards? Hvad for noget? Det wardport der er her, ikke? Ja. Har du prøvet at bruge det på, på nogle af de andre? Nej. Det er bare fordi det peger ind mod Ja, jeg har nemlig godt masse. Det er jo næsten en lille mission på missionen. Åh, oh fuck, der er folk. Hvad fanden er der folk nej, her? Nej, drenge. Jeg tror, han spiller Warzone. Han må ikke bygge Rames, ham der. Ja, ah, okay. Hvor er han her? Hernede, det er sgu lidt spændende. Lige, stå lige og observere, hvad der han har gang i. Ja, okay. Ja, jeg er så stukket af, for jeg skal han finde en bud. Han bygger tæt! Åh! Oh. Men det vender den forkerte vej. Er det sejl? Det er på den anden side, selvfølgelig. Så er den der. Okay, så der er ikke noget. Okay, så dig der, som er ved at bygge et sæt, kan du ikke lige fange noget, eller hjælpe mig med at fange noget i stedet for? Godt dump to ward it. Ja, jo tak. 7 floppers i træk. 6 styk. Jamen, der er mange fisk, de har, så vi kan sætte weapons på. Jeg fik et våben! Sådan. På tavlen! Yeet! Ja. Skal vi have ham med? Nej, vi teamer ikke, det er hacks. Åh. Vi bliver bandet. Kun at gøre det ved ham. Jeg gør det ved ham. Jeg mangler en frem. Har jeg ikke flere mats? Ej, hvad laver? Han har masser. Åh. Skal vi se det igen? Jeg har sagt i thumbnail. Sorry. We don't wanna get banned. Jeg sidder altid og hører skuner derhen. Wow, de sidder altid mig! Han er død. Godt gjort! Nice. Crazy bitch! Sakis, vi skal have med til ham. Det er keycard. Og den der. Jamen, jeg tror ikke, vi må tage andet. Må du? Det er på nippet, det der. Jamen, det er jo til dig. Jeg vil ikke skyde med det. Ja, men quick race, race agent. Vi tager weeping. Det er en lama. Nej. Åh, der er også fun fighter.
Ja. Hvad kan man bygge? Okay. Færdig nok. Hvorfor har du dit keycard med? jo, der skal åbnes i Skinny Agency. Han er ramt, han er ikke med skjold, han er ramt. Han er ramt ud. 20. Ej. Ilo. Jeg kommer med fisk. Tak. Åh, hvad er en der? Der er også sådan en der. Du har et crash pass, har du ikke tænkt? Nope. Jeg har launch. Det går, hvad jeg bliver spiset. Shit. Jeg ved ikke, om jeg rammer mit navn. Den kalder jeg det nok lidt min skyld, den der. Men jeg vil meget gerne deroppe og sidde. Ja, men jeg står da godt. Ja, det er heavy end. Gør det ved ham. Så er jeg hukker med minigun. Jeg skaldede ham ellers. Han har 6 HP. Oh my god. Wait, der er en, der bygger. Nå, det er der, der bygger. En guldpistol, ja. Sådan. Nice. Wow, jeg er min pickaxe kill, Jesper. Not cool. Du kan godt glemme alle om ordring til hernede. Har drum gun. Okay. Need help. Nej, jeg må ikke bygge. Jeg kommer til at bygge. Hun er en hakser. Jeg er hakset. Det har jeg sgu slet ikke tænkt over. Hakser. Det er my bad, det kan jeg også se. Så er det lige nu. Han er meget stille. Ja, jeg sådan der. Sådan, så vi jogger en anden skil. Da jeg kom til at bygge, det er jeg slet ikke tænkt over. Okay, jeg skal måske unbinde min belt keys. Ja, nå, sådan der. Det tror jeg måske, det er bot. Jeg kan selvfølgelig ikke bygge, det er det glemt. Jeg tror, det var bot. Ah, det kunne du godt. Ja. Her er Mads. Ja. Her er Mads til folket. Der er en, der er skaldet. En med, der er skaldet. En banan har 1 HP. Kommer der. Han har fået meget liv. Ui, ja. Jeg får grappleren egentlig. Det kan jeg lige love dig, for du ikke må. Nå. Okay, det må du godt, når du ikke må bygge. Jamen, det er det, jeg tænkte. Jeg har crash pass, det er fint nok. Jeg kan... Nej, tag den der. Okay. Kommer til en problem på ATJ. Jeg crashed, tror jeg. Nej. Spil! Hallo! Kona! Er det? Jo, jeg crashed. Okay, fedt. Så bare landet op i 3. Ja, der kommer en helikopter over mig. Reload. Okay. Det er en tetralleren deroppe af bakken, det her, det er der altså. Der er alt for stille. Ej. Og han går uden at bygge, der er. Så gør det. Han gjorde det. Dang. Held. Du vil gerne. Hvis den havde været guld. Hvis du den anden var skudt med. Nej! Ja. Ned med ham. Også i nedunder, eller ikke? Hvad sagde du om Kune Gaming, det er det jo? Det er mig! Det er Kune! Så gør det så, jeg vil give det herfra. Oj! Ej, det er jeg glad for, at jeg lige får lov til at komme ind igen. Big clutch. Monster clutch. Match total, 0 XP, 0 medalje bonus, 0 server. Ja, I'm really good. Og jeg skal bare tilbage i lobbyen, tror jeg. Ja, jeg kommer også ud. Ja. Ej, hvad er jeg glad for, at de to drenge, der ikke var på controller. Det kunne have endt så meget anderledes på vej ned fra salen. Apropos controller. Hvad så? Ja. Åh, nej. Er I klar her? Nu bliver det vildt. Ej, var I god. Holy shit, det er en master. Jeg lavede 90, 190. Lige ham der, en SMG, du, og så. Helt godt, du også. Vi skal lige have drumgun til dig. Ja, men jeg vil ikke... Jeg skal blive failet, for det er det eneste, jeg skal. Okay. Han lader mig. Jeg vil markere på controller. Det er jo et godt spørgsmål. Det er faktisk ingen idé om. Der er muligvis folk på mig. Men jeg tror muligvis også, det er bots. Okay. Så skal der L2's. Gør det ved at køre. Han er headshotet. Han er low. Han død. Ja da! Det var måske en bot. Det er fuldstændig meget. Jeg får helt kill. Jo, men nej, det er en bot. Dagen, jeg ikke springer også i luften med en RPG på en controller. Der er big shield. Jeg skulle lige til at trykke på den forkerte knap, og så springer jeg til luften. Det kan godt være, det bliver lidt farligt, det her.
Der er en shotgun. Der er lama mere! Nee, dobbelt lama. Jeg synes, der er bedre b-tests. Men du havde nok din pistol. Nej, det gør du ikke ved mig, kønne. Jo, det gør jeg ved dig. Nej, det gør du ikke ved mig, det der. Det gør jeg ved dig. Ah, men for helvede, der kunne. Det er ikke engang guld. Det er lige før, man har spørget her, at det så kun må bruge tid, og ikke... Ja, jeg kunne nu, Jesper! Ja! Yeah. Oh my god. Jeg må godt dem op, for jeg controller. Det må I ikke. Hallo? Nej! Wow. No. Åh, fuck, byg bagfra, fuck, fuck. Åh nej, åh nej, åh nej, jeg er død. Jeg kunne ikke lige finde at bygge en væg. Og der er helt hold, det er et andet hold, der er på mig. Ja. Se, det er selvfølgelig træls, det er det da. Det kan godt være, at jeg lige skal sætte mine byggeknapper på igen, nu jeg tænker over det. Og så dør den her, vi snakker. Jeg ved ikke, at vi spikker en eller anden, ikke? Og der er bare snipes, du. Åh, og C4. Oh. Det var den no-score, var det ikke det? Så jeg ikke. Jeg ser på en anden, der løber rundt. Bare 12 meter. Duk. Der var no way, han ikke bare ville snipe waving. Nej, det ville han. Og så editede han præcis. Lige der nettet, du. Ja. Damer. Ja, ja, ja. Åh, det er. Og en harpoon. What? Den har du løbet lige forbi. Blind motherfucker. Jeg vil jo køre den der medic class nu, for jeg har 3 healing slots. Du finder bare minis og minis. Jeg kan ikke holde flere minis. Han er nu. Han er nok. Han fik et chok. På bakken også. Han er ikke med at skjolde ham op på bakken. Han har 1 HP oppe på bakken. Han er skaldet. Han er død. Mange tak. Fuck. Okay. Jeg er lidt bange for, at jeg er oven på helikopteren der. Det havde gået galt. Jeg har lyst til at upgrade. Den har pulen mere, sagde jeg. Nu er sådan en pump der. Ingen idé. 100 stykker metal. Den tager jeg bare lige skaffe. Jeg vil gerne lige upgrade det til den her shotgun her. Bare lige sådan. Er det ikke shotgun? Sniperen. Fordi jeg gider simpelthen ikke, at den skader 95. Det kan du forstå. Pulen, ikke? Uff. Hvorfor det smager under vand? Hvorfor? Ja, det synes jeg, det går også. What? Det er ligesom... Ja, der er sådan et hjørne. Man kan høre det dernede. Ja, lige her. What the fuck? Okay. Ramte en 100 deroppe. Så bygger de et fort. Så. Okay. En chamang er en pistol, men jeg ved ikke, om jeg gider have sådan en. Så. De rykker over sydvest. Er de stadig spillet? Pistoler, ja, dem kan man godt få, men jeg tror kun det er henchmen, der kan have dem i hånden. Jeg ramte en 100 derovre igen. Jeg sidder i busken. Han sker sådan ind. Wait the fuck. Man har fandme mange mads. Ja, og han skal bare væk. Hvor er han gået her? Hernede. Han er død. Nice. Er et big shield. Au, han dænger ham. Hey, knocked. Controller is gay, I agree with you, my friend. Wait, det er en HR i hånden der. Det er ikke en harpoon. Der var ikke flere uses i den harpoon. Perfekt. Hør at se det. Nice. Ja, det så er der en tilbage. Han launcher. Jeg rammer ham en eller to gange med en harpoon. Fuck. Okay. Hvor mange sniper så er der? Er det en sniper? Jeg har bare en sniper. Er han healer? Er det nogen fragget? No scope! Fuck. Staten. Ah, dommer, jeg synes... Ej, det er noget ramt, den der. Det synes jeg også. Wait. Ja, jeg vil gerne ind med en drumgun. Det er en drumgun, det der. Ramt om på 30. Da! Jeg troede, han disconnected. Jeg troede, han disconnected. Han ligner det. Jeg tror ikke, jeg hørte, han er cracked, så han er... Nej. Prøv at tage med et kill. Altså, mine no-scopes, de gider ikke rigtig. Ej, de er ikke gode ved det. Nej. Jeg skulle tage en mini nu, jeg tænker over det, mand. Ja, det er så godt. Der lå også et medkit eller noget sted inden anden fight, tror jeg. Vi ser lige, hvad der sker her. Han var ikke der. Han var der. Der var han. Oj!
hvis du har noget skud om det her. Igen. Jeg er klar til at se det. Ja, det er jeg også. Jeg vil meget gerne... Jeg skyder dårligt. Ja. Åh, oh, den ser han ikke. Hvad er den? Okay. Den ser han ikke komme. Ej. Åh, oh, det går. Det er godt. Jeg kan meget gerne have med den drumgun der. Tro på det. Pas lige. Tro på det, kunde! Jeg tror! Edit! På det! Nej! Så er der bare en verden, hvor du har ramt det der, så er det bare fedt. Ja, nemlig. Nu er det sådan lidt stressende, om Jesper han overhovedet rammer det skud der. Ja. Og den slipper vi fyr. Men den tog han ikke komme, og så... One pop! Ja da! Åh, det hakker ham simpelthen ned, du. Han vil meget gerne vinde ham der. Ja. Hold da kæft. Det er en god en at slutte på, tænker jeg. Det synes jeg er helt acceptabelt, det der. Men jeg synes, altså, har det ikke potentiale, det her? Jo, jeg synes godt, man kunne gøre det en gang imellem, hvis man så lige får nogle flere idéer. Ja. Det var meget nice.